konsekvent anvender en udgrænsende, generaliserende, nedladende debatform overfor mennesker, der er kommet hertil. Det vil vi aldrig gøre. Det andet er, når man konsekvent placerer dem i umulige spil, for eksempel et umuligt spil på starthjælp eller på kontanthjælpsloft, det betyder, at de økonomiske ressourcer, vi andre har til rådighed, bliver de fornægtet også i forhold til opdragelse af deres børn. Det er, når vi møder diskrimination, hvad enten det er på en arbejdsplads, hvor man ikke bliver inviteret, fordi man har et rangeklingende efternavn, eller hvis det er et diskotek, man ikke får adgang til, eller det er, hvis man bliver taget ned til. Vi vil med meget filosofisk ord være en del af det danske samfund. Som bare også sige, det er også derfor, vi siger fra over for dem, der selv siger, at vi ønsker ikke at blive en del af det her samfund. Fordi det her samfunds grundpiller, det er demokrati, det er retsstat, det er ønsker om for venstrefløjens vedkommende i hvert fald, og fuldende det overlange slagsmål om ligestilling mellem kønnene. Og derfor synes jeg, det er godt, at den her debat har præciseret vores synspunkter. Det er jo det, man siger, man opgiver, at samtaler fremme forståelse. Og derfor, hvis der en anden gang nogen, der synes, det er svært at forstå, så ring dog til os og spørg, hvad det er, vi mener. Fordi det er klart, at jeg bliver en smule ramt på magasikken, når jeg bliver beskyldt på noget, jeg aldrig har ment. Jeg har brugt 3 år uden for det her land. Jeg har rejst rundt i europæiske lande, i Tyrkiet, i sydamerikanske lande. Nogle af mine allerbedste venner kommer andre steder fra. Skulle jeg pludselig skifte diametral opfattelse i synspunkt på, hvem der er mine eller andre? Men jeg synes, vi har en pligt, og der synes jeg, at Kasper Bjerg sagde noget meget klogt. Dem, der betaler den virkelige pris, hvis vi ikke får det her til at lykkes, det er dem, der aldrig får en chance i integration, fordi den her debat har været kortsluttet i 10 år mellem Hizb ut-Tahrir på den ene side med et hadefuldt antidemokratisk udgang som synspunkt. Og på den anden side et Dansk Folkeparti, der dagligt ugentligt finder et eller andet forslag, de kan genere folk af en etnisk herkomst med. 90% af danskerne eller flere, hvad enten de er født eller kommet til, vil en anden dagsorden. Det her er ikke så indviklet. De vil have lov til at leve et helt almindeligt liv med deres kæreste, deres kone, deres børn. Et liv, hvor de kan få lov til at arbejde, og hvor de får del af den velstand, der også er vores velstand. Svært er det. Og derfor også bare helt stille, nu har jeg ikke smule op, til Michelle Bendiksen på Vesterbro, som siger, at det er ikke magten der, hvis vi giver os på de grundlæggende værdier helt inde. Så er det heller ikke for mig magten der. Men derfor, hvad er det magten vi kunne gøre i forhold til nogle af de spørgsmål, der trænger sig på til mennesker, der er kommet til at tage udfra? Vi må godt bremse op. Vi ville dag 1 med en anden regering kunne fjerne kontanthjælpsloftet. Vi ville dag 1 kunne fjerne starthjælpen. Vi ville dag 1 kunne fjerne 300 timers reglen. Vi ville dag 1 kunne gøre en helt anderledes integrationsindsats, som Astrid Krag har fremlagt. Vi ville kunne gøre en boligsocial indsats i de hårde områder. Vi ville kunne ansætte flere lærere i skolerne for at sikre, at børnene kommer med. Vi ville kunne gøre en konsekvent indsats mod diskrimination. Så spørger jeg bare, er det ikke magten værd? Hvad er det ellers, vi har gået og protesteret mod de sidste 7 år, hvor vi har haft en regering, der Anders Fogh og Pia Kjærsgaard? Jo, det er lige præcis magten værd, og det er derfor, det er vigtigt, at SF bliver et meget stort parti. Rundt et andet tema, nemlig debatten om oppositionens sande tilstand. Det er rigtigt, at SF er blevet et meget stort parti. Jeg tror, vi blev det, fordi vi har gjort os umage med at sige, hvad de mener. Jeg synes altså nogle gange, nogen gør politik langt med indviklet end det er. Jeg synes virkelig, det er meget enkelt. Nogle gange er det også lidt hårdt arbejde, men som en grund til det, synes jeg, det er enkelt. Er man for eller imod et samfund, der fordeler sine gode orden i alle gang, der ved man altid, hvor man har i sin kamp. Vi vil altid støtte, at de mennesker, der ikke er død, den gudskede må man skal have en chance i det her samfund. Er man for eller imod, at vi skal tage de langsigtede hensyn i forhold til vores fælles fremtid, når vi diskuterer miljø og klima. Man ved, at SF er Danmarks grønne parti.
Tror man, at man kan løse internationale konflikter ved at bombe sig igennem til demokrati rundt om i verden, eller tror vi på, at udvikling og en chance til mennesker er det afgørende, hvis vi vil have verden til at udvikle sig kunstigt? Der ved man, hvor man har det. Og derfor vil jeg bare egentlig stilfærdigt appellere til specielt de radikale. Jeg synes, det er ærgerligt, at de radikale misbruger deres tid, deres intellekt på dagligt og kritiserer sig. Jeg synes, det er lidt problematisk. Det er fordi, vi er selv jo i SF kommet meget langt, hvis det kunne kritisere og være konstruktivt. Vores gruppeformand siger hver dag, når vi har gruppen med husen, at når vi kommer med jeres kritik, så er det søde lige at levere også et forslag til, hvordan vi kunne løse det nødvendige kritik. Jeg tror, at hvor han lærte mig, at man skal være med at være så bitter, man skal være med at være så kritisk, man skal prøve i stedet for at komme med forslag. Så vil det ske det, som jeg synes, vi godt på vej med i vores forhold til Socialdemokraterne, som vi har et historisk godt forhold til, at i det daglige arbejde, der er sandheden jo, at vi laver rigtig mange ting sammen i Folketingssalen. Vi stiller forslag, vi laver teknisk bidrag, vi stiller fælles forespørgsel, osv. osv. Hvorfor skulle vi ikke prøve at udvikle det sammen? Hvis man virkelig er træt af Anders og Pia Kjærsgaard, og jeg er dødstræt af det, så er forudsætningen for, at der kommer et skift, at man også kan se kulturerne af det alternativ. Hvad er det, de vil på de politiske hovedstrækker? Så vil jeg sige om den store kamp, vi nærmer os i kommunerne, som Vilhelmsen med flere var inde. Det er der rigtig meget, at den daglige velfærd udmøntes for til de gamle skolerne, daginstitutionerne og de udsatte grupper. Den skal vi kæmpe sammen med den kamp, vi kæmper på landsplan. Mod den nye fattigdom, mod det opdelte sundhedsvæsen, som nogen var inde på, mod det privatiserede sundhedsvæsen, mod hele den investeringsmangel, der er i den offentlige sektor. Det bliver en rigtig stor kamp. Jeg tror, det næste halvår bliver den store kamp om vores fremtidige velfærd. Så vil jeg rundt af med at sige tak for en meget fremadrettet debat. Jeg tror, der er rigtig mange, der har forventet, frygtet, håbet, at SF vil bruge det her landsmøde til virkelig at gå på hinanden. Som en vokserkamp. Jeg husker gamle sang, I kan formentlig også huske den gamle Christiania-sang, der hedder I kan ikke slå os ihjel, vi er en del af jer selv. Den lavede de radikale på et tidspunkt om radikal ungdom til en anden, nemlig I kan ikke slå os ihjel, vi er bedre til selv. Jeg må sige, de var skubbet ikke herfra, men rundt i Danmark. Dem, der havde frygtet det, har ingen grund til frygt. Vi kunne, også når vi diskuterer svære temaer, jeg kender godt det der fornemmelse, nej, det er ikke lidt farligt, det vi er på vej ud at diskutere. Det er temaer, der er farligere end andre, det er rigtigt. Men vi skal ture også at diskutere de sprængfarlige ting. Og der må vi have den tillid til hinanden, så vi her landsmødet har udvist, at det kan vi godt, og vi har ikke andre motiver end dem, vi nævner. Så vil jeg bare runde af med at sige også tak, det var en fornøjelse, Bjarne Mortensen, og have dig tilbage på et landsmøde. Og lige erindre os om, at os, der er optaget af det meget daglige dag til dag, hvor du skal huske de store linjer, nemlig at den kamp, vi står med over for højrefløjen, personificeret ved Anders og Pia Kjærsgaard. Det er lige præcis en kamp mod egoisme, mod selvtilstrækkelighed og en kamp for fællesskab. Jeg vidste i øvrigt, og mange af dem, der stemte på Pia Kjærsgaard og Anders Fogh, i tillid til de valgløfter, der blev afgivet for et halvt år siden, om at hvis de fik stemmen, så vil man værne om fællesskabet, så vil man sørge for velfærden, om ikke de undrer sig noget over det, de ser udfordret i de her dage. Men så skal vi også huske, og det er min sidste bemærkning, at SF jo aldrig er et parti, der er nok i sig selv. Vi er et parti, der er sat her på jorden, ikke for vores egen skyld, men for at hjælpe helt almindelige mennesker til en bedre dag.